Halløj. Velkommen tilbage til Bronzebolden. Halløj, folkens. Episode 27. Det er episode 27, ja. Med jeres vært Adam og Christian. Yes, og på den anden side, ja. 9. marts. Det er 9. marts. Klokken er 18.34. Yes, lidt over 6:30 om aftenen. Ja. Og der er jo ikke nogen Superliga lige nu, fordi sidste episode afsluttede vi grundspillet, a.k.a. runde 22. Der er lige en pause til til mesterskabsspillet og nedrykningsspillet. Ja. Men i mellemtiden, der har været 2, jeg vil sige, spændende pokalkampe. Vigtige pokalkampe, ja. Måske ikke sådan helt sådan overraskende resultater. Nej. Men der var drama på begge kampe, eller hvad man siger, ja. Nej, der var smæk på. Ja. Det var ikke kedeligt. Der blev også scoret et sindssygt mål i Aarhus, tænker jeg også, vi vender tilbage til. Ja. Så ja, husk igen, tjek os ud på Snapchat, YouTube, Instagram, TikTok, og lad os komme i gang med episode 27. Lige præcis. Og så tænker jeg, vi kan også lige dykke lidt ned i første division. Det er jo tilbage igen. De er lidt bagud med kampene i forhold til Superligaen. Det er rigtigt, ja. Jeg tror, de kun er på den 19 eller 20. Ja, det passer meget godt. Og som sagt, vi har jo afsluttet runde 22 Superligaen. Ja. Så de er lidt bagud, men ja. Men der er stadig masser af spænding. Jeg synes, man har hørt med i bronzebolden. Der har vi snart lige første division en gang imellem. Det har vi gjort. Kommer vi også til i dag. Ja, lige præcis. Og der har været spænding nede i første division i forhold til, hvem er det, der skal have de der 2 billetter til Superligaen. Ja. Og altså, der er sket meget dernede. Det er der. Der er meget spænding. Der er stadig muligheder for det ene og det andet. Og der er ikke nogen, der er løbet helt afsted. Måske lidt Lyngby. Måske lidt Lyngby. Men jeg tænker, skal vi ikke bare Der var også snak om, at OB måske ikke kommer i top 6 i forhold til deres mesterskabsspil. Men, de ligger lige på en grænse, ikke? Men jo, som du siger, lad os dykke ned i det. Hop ud i det. Jeg har ud i det. Men Christian, skal vi ikke bare starte ud med pokalkampene? Jo, lad os lige starte ud. Der var 2. Om lørdagen, der spillede Viborg FCK. Returkampen, ja. Ja, det var FCK Viborg, ikke? Var det ikke par? Nej, de spillede i Viborg. De spillede på Viborg, ja. Og de kommer ud med FCK ført 1-0. Det gjorde de. Så Viborg, de er bagud. Ja. Jamen, Viborg, de var bagud med et mål, ikke? De kom fra et 2-1 resultat. København, ikke? Ja, de var bagud med et mål, ja. Ja. Og så kommer de til Viborg og skal spille og det er returkampen. Det er jo Viborg, som har spillet relativt godt i Superligaen. De vandt jo over Nordsjælland sidste weekend. Ja, lige runde 22. De spillede de sådan, Viborg virkelig baseret sig som det har de. Sådan ret fint midterhold. Og FCK, de har jo, hvis man tager nogle kritikere, en af de dårligste hold i Danmark lige nu, det er jo lidt uenig med. Og en af de dårligste sæsoner, men men det er jo ikke et stabilt. Nej, det er det FCK, ikke. Og jeg læste også nogle Viborg-fans, da de skulle trække lodtrækning omkring, skulle de spille mod FCK, skulle de spille mod Midtjylland, skulle de spille mod GF. Ja. Og Viborg-fanserne nok gjorde sådan lidt, de var jo faktisk lidt glade for, at det var FCK, fordi det var dem, der var mest ustabile af de 3 hold, ikke? Men de kommer ind og spiller mod, de spiller Viborg, Christian. Ja. Og hvad må jeg sige, det går at FCK ikke har spillet fantastisk. Ej. Men de kommer ind til den kamp med lidt mere energi, end man har set nogle andre Superliga-kampe. Og de har måske endda også fundet deres nye 9'er, a.k.a. angriber. Det kan vi også lige komme tilbage på ham der, Moukoko. Jamen der har været lidt snak om ham også. Jamen han har jo ikke haft en forrygende sæson. Nej. I Superliga. Han var sådan et ung talent. Ja, præcis. For Dortmund. Og de har købt ham, hvis jeg ikke tager fejl, ikke? De har jo ikke bare lånt ham. Nej. Jeg tror, de købte ham for sådan noget 45 millioner. Ja, fordi de lånte ham der for PSG der, som også skulle være sådan en ung talent. Ja, ham den unge gut der. Jeg kan ikke lige huske navnet. Nej. Det var det ked af. Men det var bare lige for at sige, at han spillede egentlig okay, altså i pokalkampen her. Og så var der lidt snak om han er måske den nye 9'er, den nye angriber i FCK. Men ja. Men det mangler de jo også lidt, gør de ikke det? Jo, altså, fordi de har jo ikke haft en decideret 9'er i lang tid. De havde jo Victor Forhold, ikke? Ja. Lidt, han var en relativt god angriber, de kunne bruge lidt, og de havde ham her, islændingen. Han var jo vanvittigt varm i startsæsonen. Og så det er rigtigt. For at spille sådan 4-5 kampe, før han så bliver solgt, ikke? Ja, og nu har de jo så en eller anden ung gut, som hvis der også er islænding. Han gør det ikke så godt. Han bliver Dardarsson 17-18 år. Men det er jo måske og så måske lidt for stort pres på det tror jeg. På et ung gut. Altså han kan jo ikke Nej. Altså, lige meget hvor god han er, kunne han ikke have vendt op på den nedtur, FCK var. Det er jo latterligt at sige anderledes. Altså, det kan godt være, at han lavede et mål mod Barcelona i Champions League, men det er rigtigt, han har ikke haft den bedste start, og men er jo ikke, men han er jo ikke dårlig. Nej. Men det er jo ikke, altså det pres, han har på ham, det kan ikke redde FCK, vel? Men jeg tror bare, det er for meget for sådan en ung gut som ham.
så kan vi også vende tilbage til, de har jo også Cornelius, men han er jo ved at være sådan noget 33, han er jo ved at være, altså... Ja, men der er nogen, der stadig synes, han har lidt energi i fødderne endnu, ikke? Men altså, let's be honest. Ja, han er ved at være ligesom Sanka, ikke? Altså, sorry, men det er jo ikke på den måde, men altså... Ja, men jo, de kommer ud... Delaney, ikke? Jo, Delaney også, men de kommer ud til kampen. Men du er på Moukoko, ikke? Ja, fordi... Ud til kampen, og Moukoko, han leverer jo. Ja. 2 meget fine mål, ikke? Der er ikke så meget sådan... Men der er også et ordentligt drop af Viborgs målmand. Ja, han var måske ikke lige sådan... han havde nerverne på. Ja, altså han tager... Ja, der bliver sparket udefra. Han tager bolden lige ud til Moukokos fødder, ikke? Jo. Ja, den er ikke helt god. Han havde... Altså, jeg tror ikke, Viborg lige var sådan mentalt klar på den kamp. Nej, det tror jeg heller ikke. Og samtidig så FCK så faktisk fundet de nerver frem. Måske de skulle have haft mod Randers. Jamen, de spillede jo egentlig faktisk sådan okay. Det lignede lidt med et FCK, men man har set før, ikke? Ja. Altså den der gode FCK, ikke? Altså, jo. vinder det dobbelt FCK. Ja, præcis. Men altså, det er jo lidt ærgerligt for FCK's side at sige, den præstation, eller de nerver, de viste frem mod Viborg, men det kunne vise det frem mod Randers. Ja, og have overlevet til top 6. Altså, det er lidt pinligt at tabe i parken mod Randers, ikke? Altså, ja, det er jeg ked af at sige. Der så vi jo også folk, ikke? Hvad råbte de, ikke? De råbte dårligt, ikke? Altså, der var... FCK-fans har været meget utilfredse. De har jo også sat sådan et brev ud til bestyrelsen. Ja. Og alle de der banner, de havde op, så det var... Ja, men de er videre. Ja, de vandt 2-1 her igen. Jeg laver lige sådan en rød tråd her. Ja. Fordi vi har sagt nogle lidt løgnehistorier i den program, og det kommer ikke bag på nogen, fordi vi er kun amatører. Ja. Men apropos i forhold til Europapladserne ja. Nu har vi lige fundet ud af det. Nu har vi tjekket op på det. Det er rigtigt, at Superligaen eller Danske Liga får en Champions League plads mere. Men det er først til sæsonen 27-28. Så vi kører stadigvæk en Champions League, en Europa League og 2 Conference League. Ja. Denne sæson og næste sæson. Og næste sæson, ja. Så man, som vi altså kørte det, så er DBU-pokalen for Europa. For en Europa. Førstepladsen for Champions League, og anden og tredje pladsen for Conference League, ja. Jo mindre den, der vinder DBU-pokalen, også vinder mesterskabsspillet, ikke? Så hvis AGF gik ud og vandt pokalen. Og de kan ikke vinde pokalen, vel? De er jo ude af pokalen, det er jo Midtjylland, der er videre. Det er rigtigt, hvis Midtjylland vinder pokalen og mesterskabsspillet, så er det så, det er rigtigt, ja. Så er det så andenpladsen, der får en Europa-billet, ikke? Det var lige en teaser til den anden kamp. Jo. Men vi vil bare sige, nu har vi tjekket op på det, guys. Vi har lavet på det, og der var lidt nogle fejl og lidt nogle forkerte, men det er også lidt forvirrende dog. Det er ikke det nemmeste system at regne ud, det her. Nej. Men vi er fremtidssikret, at Danmark er bedre i fremtiden. Ja, Så der er lige et par år til, at Danmark kan blive bedre til den nummer 2 Champions League-plads. Så kan det være, at vi bliver bedre til at spille Europa til den tid. Det må tiden vise sig se. Men dog, jeg vil stadig sige, jeg kan stadig godt til FCK potentielt, at de vinder DBU-pokalen i finalen, nu er de i finalen, ikke? Nå, ja. Og de så får den der Europa-billet. Ja. De måske laver lidt Europa League der. Europa League, og de måske laver lidt, man kan sige, hvad Midtjylland laver lige nu. Altså Midtjylland spiller jo ret godt. Og de skal spille på torsdag, så vidt jeg ved, mod Nottingham Forest. Ja. Lige præcis. Det bliver en spændende kamp. De vandt jo over 3-2 over i Forest. Ja. Så det der skal vi nok følge op på i næste... Ja, men man skal altså også sige, hvis man kigger i Premier League, altså Nottingham Forest ligger til at rykke ned lige nu i den Premier League. Så jeg vil ikke være sådan Danmark der, men jeg tror... Lige det her tilfælde. Jeg tror godt, Midtjylland... Men altså, de gjorde det engang, eller de gjorde det før. Der var det 3-1 eller 3-2. De vandt 3-2 over i Nottingham, ikke? Ja. Så, men nu skal man heller ikke sådan... Nej. Nu skal man passe på, hvad man siger, ikke? Men man har jo lyst til at stå med, som du siger, med Danmark-hatten, og kom så... Ja, jeg tror... Altså, jeg er jo ikke Midtjylland-fan, og det er Christian nok bestemt heller ikke. Men altså... Vi er faner for dansk hold, altså danske hold ude i Europa. Men jeg tror lige meget hvad kan man synes man kan være stolt af det, og jeg tror faktisk jeg har set nogle kommentatorer ude på nettet også sige faktisk at Midtjylland godt kunne få på at tage den. Ja. Men det er 2 kampe. Der er mulighed. Ja, så. det er 2 kampe. Men ja, vi skal lige til Aarhus, fordi i søndags, a.k.a. i går, der blev spillet en det var topkamp. Det var topkamp. Ja, det var det jo. De har jo faktisk spillet. De har spillet 4 kampe nu af AGF og Midtjylland den sæson. Ja. Ja, det er den 4. kamp, de skal potentielt spille 6, ikke? Jo, det er rigtigt. De tager til Aarhus med en enkelt føring til Midtjylland. 1-0 til Midtjylland. Ja. Og det var noget af et brag, der var derude, ikke? Jo. På det her midlertidige stadion i Aarhus. Jamen, det er det. Og det er jo også sådan en klassisk topkamp. I hvert fald de første 60 minutter, den første time. 2 hold, der ser hinanden meget anden.
to hold, der lige sådan... Man har ikke lyst til at være den person, der laver fejl. Nej, og så man kan godt se, at ligesom når vi har set nogle af de her derbys før i tiden, altså der har været uafgjort det. Altså Brøndby FCK, ikke? Ja, præcis. Det nye firm, som man kalder det. Der har jo været nogle af de her kampe, hvor det har været sådan lidt 0-0. Altså et kedeligt derby, men igen hold, der har brugt hinanden op til dans, meget fysiske kampe, som regel sådan noget. Det synes jeg også, man så lidt af. Må jeg lave sådan en sjov kommentar her? Kom med det. Nej, det er ikke, fordi jeg ikke hører det. Men det er bare for... Det er jo fodbold, og det ligger derovre. Men man kalder jo den her derbykamp, FCK mod Brøndby, kalder man jo the new firm. Ja. Og det er jo lidt af sådan en hvad kan man sige, reference til det, man kalder... Du er klar over Celtics og Rangers, ikke? Over i Skotland. De to store klubber i Skotland, som begge to ligger i Edinburgh, hovedstaden. Yeah. Nej, Glasgow ligger de, ikke? Yeah. Glasgow ligger Glasgow. Og det er jo deres derby. Ja, men Celtics og Rangers fans, de hader hinanden, ikke? Og de spillede faktisk en kamp her forleden, hvor der var straffesparkskonkurrence, hvor fansene var på slås. Okay. Det var også helt andet lidt, ikke? Det er et crazy niveau. Ja, men deres derby hedder jo The Old Firm. Ja. Så det er lidt reference af i Storbyen, det 2 store hold, og så i Danmark, så har man det New Firm, ikke? Den nye Firm, ikke? Altså det er den nye derby. Ja. Så det er bare sådan lidt reference mellem... Det er meget sjovt, hvad man kalder FCK og Brøndby. Kan man sammenligne med Ajax og Feyenoord også? Jo, men de ligger jo ikke i samme by. Nej. Det er jo det, der ved det, ikke? Fordi det er det, der er forskellen. Rangers og Glasgow ligger i hovedstaden. Ligesom Brøndby og den københavnske Vestegn. Jeg er med på det. Altså, jeg tror, Feyenoord og Ajax lidt mere sådan en, du ved, FCK mod Aarhus, ikke? Ja, okay. De 2 største byer i... hovedstaderne. Ja, kamp om hovedstaden. Ja, lige præcis. Men der bliver så igen de første 60 minutter. De ser hinanden an. Lidt fysisk. Bare, Lidt kedeligt. Men så kommer AGF på tavlen først. Og så tænker man, okay. Nu kommer de i gang, ikke? Hvad sker der? Nu kommer den der... Jakob Poulsen, ikke? Målmaskinen. Ja. AGF-målmaskinen. Men det er noget med, Patrick Mortensen ikke har scoret i lang tid. Ja, han har lidt en måltørk, ikke? Jamen, han havde jo en relativt fin sæson sidste sæson. Ja, og han havde også en ret god sæson i 23-24. Men her i år, den her sæson... Man skal ikke længere tilbage i en standardsæson, hvor han brænder 2 straffe, ikke? Det er rigtigt. Eller 3, jeg kan ikke huske, det er 3. Ja. Det er pinligt. Så det er ikke helt god for Mortensen. Det er jo bare at sige, at de straffe, han brænder, det er jo sådan noget potentielt 6 point. Ja, men 100%, det er det jo ikke. Ja, de fik jo så en ny straffesparkstager efterfølgende. Ja, det er helt sikkert. Ja, det kan godt være, han måske må ligge i AGF-trøjen til sommer. Men han er også ved at være sådan noget 4-35, ikke? Så. Ja, han har også gjort sin stykke til AGF, ikke? Men han vil jo rigtig, rigtig gerne spille på det nye stadion, som jo skulle være færdigt i løbet af efteråret, eller sådan noget. Måske færdig i år, eller hvad? Ja, jeg ved det ikke. Jeg har ikke styr på det. Jeg synes faktisk, i forhold til... Jeg synes bare, de snakkede her i 26. Ja, men jeg synes også sådan, når de bygger sådan nye stadioner, det synes jeg jo selv er sådan nogle, crazy store stadioner og alt muligt. Og der skal være plads til over 20.000, så vidt jeg har hørt. Men jeg synes, de bygger dem hurtigere, man lige regner med. Ja, altså, det er sådan noget, sådan en kæmpe stadion med masser af pladser, ikke? Og masser af... Og så, de bliver færdige på sådan noget 1,5 år, eller 2 år. Men er det ikke også noget med, er det United, der også er i gang med et eller andet crazy projekt? Om at bygge et af de største stadions i Europa? Manchester United vil gerne have et nyt stadion. Ja. Altså, man kender jo godt Old Trafford, den der Theatre of Dreams, det er jo en klassiker, men stadion stadion er noget mere faldefærdigt end parken. Lad os sige det sådan. Altså, det er... Altså, hvis man ikke må lave, hvad hedder det? Og hoppe på øverste by. Nej, men der er jo alt muligt. Så må du fandme da heller ikke... Der er rotter og vand, der falder. Ja, jeg skal til at sige, ikke? Altså. Det er jo et fedt stadion over i Old Trafford, der er mange folk, der minder. Især hvis man går op med sådan noget Sir Alex Ferguson tilbage i 0'erne, og det her, ikke? Ja, Prime Ronaldo i 08, ikke? Og Rooney, og de her, ikke? Men det stadion, det er ret faldefærdigt. Ja. Men ja, vi får et mål i Aarhus til AGF, og så tænker man, nu bliver der sat en plade på. Ja, men så kommer, er det Brumado, han hedder? Ronaldo. Ham er der noget at snakke om. Altså, hold da op. Fordi det var ham, der scorede det der sindssyge, jeg tror det er sådan en saksespark, eller hvad han scorede. Det gjorde han, ja. Mod Nottingham Forest. Det var sindssygt. Og der er jo rigtig meget historie med ham, og jeg tror, der er sådan lidt et halvdokumentar inde på Viaplay, hvis man gerne vil høre lidt mere om ham. Det er rigtigt. Men skud ud. Han var jo sådan en Midtjyllandsspiller, som var sådan lidt på vej ud af klubben. Ja. Han er ikke, altså, der var ikke så mange planer om ham mere, og han skulle blive videre, og han har ikke rigtig haft den største succes med Midtjylland, og han var sådan tredje striker, altså der var 2 striker, eller 2 angribere før ham og alt muligt, ikke? Men så var der problemer med Francolino. Han er skadet. Jamen jeg tror noget med, at Francolino kunne ikke have noget, de rigtige sådan, beviser til at komme ind i England. Der var noget med hans kort eller noget, hvis jeg ikke men han kunne komme med. Og så ville de nødt til at have med Ronaldo frem, som var sådan lidt, de var klar til at sælge ham, og han skulle men så tager de ham med.
og så... Han laver det der vanvittige mål mod Forest til og vinder 3-2. Og, i overtid, altså overtid. Forlænget... Ja. Han blev verdensstjerne på 2 sekunder, ikke? Sådan der, ja. Og han er jo, altså, nu har jo Fangolino været lidt skadet noget tid. Ja, han har jo været skadet noget tid, ja. Og de har også spillet mange kampe, Michelin, men han er jo kommet ind ham der... Han har eddermame sparket døren ind. På Nardo Parsianer der, men han har altså virkelig fået nogle er det den nye Neymar, altså? Men altså, jeg ved godt, at Fangolino måske lige strækker den tand bedre, men i den mellemtid, hvor Bernardo får spilletiden. Han gør det godt. Han gør det virkelig godt. Han gør det rigtig godt. Gør det virkelig godt. Han har virkelig sådan fundet den her stemning frem i 25-26, det er hans år. Ja. Det er hans år. Det var ikke, det skulle ikke være hans år. Og igen, det er ikke fordi, det blev hans år. Og igen, det er ikke fordi, vi sidder i Midtjylland-fans her, men man er bare nødt til at rose den mand. Altså, wow, han gør det godt. Men han er kommet ud af ingenting. Altså, det er jo ikke, Midtjylland-bestyrelse var også lidt. Ja, altså, hvad skal der ske, ikke? De har jo gravet jorden og fundet en diamant. Det er jo nemlig altså, det. Det er jo det, der sker. Basically det. Men han får lavet, noget af en kasse. Der bliver pløkket ind næsten op i krydset. Ja, og så, man kan sige, udlignet til 1-1, men fordi Michelin har det ikke så mål, så har de 2-1 føring, ikke? Det er rigtigt, fordi der sker ikke så meget. Altså, så er der lidt chancer hister her, ikke? Og... Men AGF har jo ikke skabt noget efterfølgende. Nej, det er jo det. Som om de havde lige den enkelte strække der, og så var tanken tom. Men det var virkelig sådan en topkamp. Der sker ikke, altså der er ikke tusindvis af chancer. Der er måske meget fysisk duel, og der er meget det ene og det andet, ikke? Og så er der få mål. På en eller anden måde, så bliver det taktisk spil lidt gennem væk. Ja, gør det ikke det? Jo, men jeg tror, folk bliver for nervøse. Men ja, det vil så sige, at Midtjylland går videre på en overall 2-1 sejr. Så der er langt op, jeg vil sige faktisk, det er de mere spændende pokalfinaler. Sådan det bliver... I kort og kort, så jeg har ikke lyst til at snakke. Altså nu er det de helt store hold, der er med. FCK altså, Midtjylland, ja. Men det er jo ikke, fordi jeg vil snakke ondt om nogen, men simpelthen Silkeborg 2 pokalfinaler, og Brøndby havde så 18, ikke? Og så var det 19, Randers vandt, hvis jeg ikke tager fejl. Nej, det var, jeg var inde og tjekke op på det. Med Brøndby var også i finalen i 19, og det var Brøndby Midtjylland, der var i finalen. Ja, det er rigtigt. Og det endte ud i straffesparkskonkurrence. Ja. Det var også en crazy... Men hvornår var det Randers vandt? Jeg kan ikke huske det. Det kan jeg ikke huske. Var det så 17 så? Det kan godt være. Jeg ved, Sønderjyske, de vandt jo i 20. De vandt i 20, ja. De vandt i 20. Ja, men så var det 21 måske. Jeg føler bare, at FCK vandt sådan mange træk. Men det er også ligegyldigt. Ja, vi tjekker op på det. Jeg har bare ikke... Altså, der har været jeg tror, det var det. Ja, det er også ligegyldigt. Uden at være forled mod nogen. Men altså, det er ikke altid pokalfinalen, det er sådan topholdene. Og det er jo ikke, det er jo mega flot for Sønderjyske og Randers og Silkeborg at komme finalen og vinde finalen. Ja. Og Silkeborg kommer 2 gange i træk, ikke? Jo. Men og AGF også. Ja. Men det er ikke altid, man lige får lov til at se to store hold. Topbrag, ikke? Altså, hvornår har man sidst måske set FCK og Brøndby i de pokalfinale, ikke? Ja, altså, det er jo mange år siden. Så skal man brænde med halvdelen af København ned. Altså, Jamen, jeg skulle til at sige, jeg tror de var det i sådan noget 2012, hvor Brøndby og FCK havde en pokalfinale, noget i den stil. Det kan godt, altså det er længe siden. Jeg tror, det er længe siden. Vi skal skrue lidt tilbage i tiden. Og ellers så har vi topbraget i 19 inde i parken, Midtjylland Brøndby. Det er vel også en form for et topbrag. Det er jo også en stor kamp, ja. Men jeg synes virkelig, det er Midtjylland FCK. Nå ja, men det bliver sindssygt. Og det er jo Midtjylland, som gerne vil måske... Midtjylland gerne vil vinde noget, ikke? 100%. De vil gerne komme langt i Europa League. Og det vil FCK eddermame også. Ja, og de vil gerne vinde mesterskabet Midtjylland. De vil gerne vinde pokalen, ikke? Og FCK, de er jo virkelig sådan... De skal bare ud og vinde den pokal der. De er de eneste, de har sådan af håb, ikke? Altså, eller så er det måske den der toppen af juniorpladsen til... Ja, der skal spille mod... til en playoff, ikke? Men det bliver en vild finale, og den glæder vi os til. Og jeg mener, det er sådan noget Kristi Himmelfartsdag. Det plejer at ligge der omkring det finalen ligger. Ja. Ja, men det er efter Superligaen, ikke? Eller hvad? Jamen, Superligaen sluttede der den 17. Fordi de havde rykket. Ja, fordi de skal spille VM, ikke? Så det kan godt være, det første er sådan noget den 24. Det tjekker vi lige op på. Jeg synes bare, det er efterfølgende. Ja. Men jo, det bliver spændende. Det glæder vi os selvfølgelig meget til. Nu, der synes jeg, inden vi runder af, der tager vi lige et smuttur ned i første division. Ja. Det er ved at være noget tid siden, vi har været dernede. Vi snakker om rigeligt om det andet, ikke? Men tillykke til FC København og Midtjylland for at komme i finalen. Ja. Jeg tænker, skal jeg bare lige tage en skal vi have en stilling? Skal vi have en stilling? Jeg vil jo sige, at Lyngby og Horsens har ikke spillet deres kamp endnu. De spiller faktisk her lige om lidt. De spiller lige om lidt, men de har ikke spillet runde 20. Men alle andre hold har spillet runde 20, så bare det tager mente, at Horsens eller Lyngby kunne potentielt godt få 3 point. Ja. Men lige nu, der er der en del førsteplads med 3 hold. Okay. Så vi har både Lyngby, Hvidovre, Esbjerg. Okay. Med 35 point. Nå, Esbjerg tilbage måske? Esbjerg, Hvidovre måske. Ja. Gerne op igen.
Lige på en 4. plads så med 2 point bagud, det har vi Hillerød med 33. En tand ned dog, der ligger så Horsens og Kolding med en del 5. plads med 29 point. Okay, ja. Og så lige på en 7. plads på stregen der ligger selvfølgelig OB med 27. OB, ja. Og så ned så er vi Aarhus Fremad med 26, B93 med 25, Hobro med 19, HB Køge med 19, og så Middelfart med 12. Okay, okay. Der er i hvert fald lidt kamp om bunden her med Hobro og Køge, begge to på 19. Ja. I Middelfart med 12 point. Det er meget svært at sige, dem ikke rykke ned, ikke? Okay, men jamen som Christian nævnte tidligere, et OB, der lige ligger på grænsen til den der plads der, ikke? Men Esbjerg, Christian. Jamen, det er jo mange år siden efterhånden, vi har set dem i Superligaen. I 16, tror jeg. De var i 19-20 stykker. Nå, okay. De var i tilbage. Jeg mener, de var i sæsonen 19-20. Nå, var de ikke sammen med Helsingør også? Jo. Så det er 18-19, ikke? Eller 18-19 der. Jo, fordi det er noget med, der skete. Nu lige et throwback til, eller en lille sjov historie her. Fordi da jeg sad og så optakten til sidste weekend, i forhold til grundspillet, der kom de lige med sådan nogle top 5 highlights over de sidste mange år, der havde været det der grundspil. Ja. Og der var et eller andet, en kamp i Esbjerg, der bliver afgørende for, at de rykkede ned i bund 6, fordi målmanden laver et kæmpe drop ved at spille bolden ud, og så er der en, der kommer og scorer. Sådan lidt desværre en classic fight. Ja, præcis. Ja. Så de var med i sådan noget 18, 19, 19, 20 stykker, men igen, det er 6, 7, 8 år siden, de sidste har været med. Så. Men man vil gerne se dem måske op igen i Superligaen. Ja. Det er sådan lidt en fortjent. Hvad med Lyngby? Skal de op i Superligaen også? Ja, de spiller jo ret godt ned i første divisionen, så altså, som vi har sagt før med Lyngby, det er jo lidt sådan et oprykker-nedrykkerhold på en eller anden måde. Ja, men de har haft nogle gode stunder i Superligaen. Jo, 100%. Der har de været lidt solide, ikke? Men jeg ved ikke, savner man Lyngby i Superligaen? Altså... Det var lidt på, men det er sådan lidt, hvis man er sådan, du må gerne have lidt flere hold i Sjælland, ikke? Altså, jo. Altså, hvis man er sådan lidt ærlig, så er Superligaen nu lidt domineret af det jyske hold. Det er det helt sikkert. Altså, vi har et enkelt hold på Fyn, ikke? Jo, og så resten. Så er der... Men det var også fordi, det var altså, de 2 hold, der rykkede op, det var 2 det var OB og Middelfart, ikke? Så det jyske og det fynske hold, ikke? Nej, det var Fredericia. Ikke Middelfart. Det er nemlig rigtigt. Ja, Middelfart rykkede faktisk op i første division. Men, undskyld. Det rykkede også op. Fredericia, det er også et jysk hold. Jo. Der er nogen, der siger, at det er lidt af Fyn, men det er jo lige på kant. Det er lige ved Lillebæltsbroen i hvert fald. Det er mest i Jylland, ikke? Vi har både været i Middelfart. Ja, og vi har været kørt forbi Fredericia. Vi har set Fredericia på lang afstand, ikke? Så, men der kom der et ekstra jysk hold til, og så kom Fynboerne op igen, ikke? Så det er rigtigt nok, at vi har kun 3 hold på Sjælland. Der er 3 hold på Sjælland, og de har været nogle ret faste, ikke? Brøndby, FCK og Nordsjælland. Nordsjælland har været der siden. Ja. Noget 8 stykker, ikke? Næsten. Men det er noget med dem, der ligger i bunden af Superligaen nu, det er Vejle og Silkeborg, ikke? Altså, det er 2 jyske hold, ikke? Ja. Og så har der måske været Randers måske også lige. Ja. Og Fredericia også. Ja. Så potentielt de hold rykker ned. Det her er nogle jyske hold, men det er lige pludselig FCK rykker ned, men det ved jeg ikke, om det er overhovedet muligt. Altså, så tror jeg, at det vil være en verdenssensation på en eller anden måde. Det lyder lidt sindssygt. Nå, men det vil det være. Ja. Jamen, altså, det vil gå... Altså, men det vil jo være det samme, hvis jeg tænker, ikke skal lyde på den måde, men hvis Brøndby eller Midtjylland også rykker ned i første division, det vil jo også være helt... Men jeg læste jo også en eller anden fan, eller en eller anden person, som skrev på nettet, jeg kan huske, hvor han var fra Holland, tror jeg, han var fra, hvor han også skrev sådan, hvad sker der for Copenhagen? Hvorfor spiller de så lige pludselig dårligt? Så der har også været andre folk fra udlandet, som spørger, jeg ved ikke, måske personer boede i København, eller måske modsat på København, ikke? Men der er mange, der skriver, hvad skal altså det er jo ikke, hvis jeg vil ærlig, København spillede Champions League i år. Ja. Men det er ikke længe siden, de også havde, du ved, altså tilbage var det i 22, hvor de havde en crazy kamp mod United. Det var spillet mod City. 24, ikke? 23-24 sæson. Ja, det kan godt være. Eller så var det 22-23. Nej, jeg tror, det var 23-24. Der, hvor de også spillede mod Galatasaray og Bayern München. Ja, jeg tror, det var 23-24. Ja. Nej, jeg tror, det var 22-23. Var det det? Ja. Fordi 23-24, det var der, hvor Midtjylland vandt. Det var der, hvor Brøndby missede guldet. Jo, men der spillede FCK ikke Champions League der? Nej, de spillede Conference League.
No. Ja, sammen med Brøndby. Det er der, hvor Silkeborg vandt de over AGF der. Ja, det tror jeg jo, det Silkeborg. Og så spillede de jo også Europa. Det var i 23-24, så det var i 22-23 sæsonen. Okay. De spillede mod Galatasaray United. Det er godt, vi har facts på bordet. Ja. Det er ret at vide facts på bordet. Ja, der er styr på det. Nå, men det er jo ikke længe siden, de har spillet Champions League på højt niveau. Men jeg tror, det er også bare vil sige, du ved, Lyngby, de kan godt, jeg tror, de kommer tilbage. Og så kan man også sige, Esbjerg, det kunne være fedt at få dem tilbage. Men kunne Hvidovre, altså, komme også tilbage. De har jo jagtet lidt den der Superliga bliver det igen, ikke? Altså, de var de... Vestegnens lillebror. Ja, men de havde jo en okay stund i den periode, de var i, ikke? Altså, de gik måske ikke lige så godt, som det går måske for Fredericia. Hvem var Hvidovre det eneste hold, eller de vandt over det eneste hold, da de var i Superligaen? De vandt som det eneste hold over OB dengang. Aha. Ja. Alle andre tabte de til at spille uafgjort. Ja. Men de havde jo den der kontroversielle der mod Midtjylland, hvor der blev... Jamen, de startede ud meget uheldigt i en situation, hvor der var en viderespiller, der blev siddet på hævet trøjen. Ja. Altså, trøjen var gået i stykker. Og man kunne tydeligt se det. Ja, og det var i feltet. Ja. Og det danske dommerforbund måtte også komme ud efter kampen og så sige, det var en kæmpe fejl, vi ikke kan straffe der. Ja. Altså, det... Jeg har ikke lyst til at være en eller anden person, der begynder at sige, at der er favoritisme i dommerforbundet til måske sådan noget som Midtjylland, men det er måske... Ja. Der er måske noget om det, jeg ved ikke. Ja. Men det er rigtig nok, vi skal tage med det, at Lyngby og Horsens skal spille her. Ja, så kan Lyngby jo stikke af. Lyngby kan stikke af. Med 38 point, ellers så kommer Horsens snige op på 32 point, ikke? Det er rigtigt. Så er det kun 3 point til toppen. Og gøre et længere forspring til OB, der måske ikke kommer med i top 6. Ja, OB, de har virkelig haft de sidste 2-3 sæsoner op og ned Superliga. Ja. De har haft det svært, ikke? Lad os bare sige, jeg tror ikke, de der OB-fans i de røde og hvide striber, de er sat glade. Men der var også store protester med en OB-kamp her for et par uger siden, hvor de kastede med... Hvad fanden var det, de kastede? Ja, de kastede med landet, det tror jeg godt, du snakker lidt om. Ja, de kastede ting ind på banen, og... Men det minder mig også lidt om, at jeg læste her tidligere, at der var nogle fans i en anden Bundesliga, altså under Bundesligaen, som var nede og slukke for VAR. Nå, ja. Altså, det har jeg da ikke lige set før, at nogen er nede og de sidder og slukke for VAR, så der er nogle utilfredse fans også i det danske nabo, Tyskland også. Det er der. Der er mange, der ikke bryder sig om VAR. Åbenbart, ja. Kunne man se det i Danmark måske? Hvem ved? Altså, vi så Brøndby-fansene rive det der hegn ned ude på det er rigtigt. Midtjylland. Men Midtjylland var også ude og komme med et eller andet budskab bagefter, med noget et eller andet, de kunne... Jeg ved ikke, om de ikke kunne se ordentligt, eller om de ikke kunne... Der var et eller andet med... Apropos det, jeg ved ikke, om du læste det, men der var det her fodboldstrøj fredag. Ja. Her fredags. Ja. Det her i forhold til støt børnecancer. Ja. Og der blev så lagt sådan et billede ud i Herning. Ja. En masse børn, som så har trøjer på. Og en af de her personer har så sådan en AGF-trøje på, sådan en pige her. Nå. Og der så der billede blev lagt ud på deres sociale medier i Midtjylland, så er de simpelthen fjernet AGF-trøjen. Nej. Okay. Jeg hedder hvad for sølv. Okay. Da AGF tabte kampen her mod Midtjylland, så har man så givet hende her pigen en giflingstrøje, der er brugt for spillertrøjen, og lavet lidt sjovt. Okay. De har lavet lidt en stikke til Midtjylland. Nej, hvor sygt. Okay. Så der har været lidt sjov drama ude på nettet imellem Herning og Midtjylland. Der er rigtig beef mellem Herning og Midtjylland, men det kan vi altid vende tilbage til. Fordi at, jeg tror ikke, jeg har så meget mere at nævne omkring første divisionen, og så meget mere om pokalen. Nej, vi skal jo se lidt første division lige med, ikke, eller hvad? Det tænker jeg, ja. Men ellers så er vi jo bare tilbage igen. Jamen, er Superligaen ikke startet næste uge så? Jo, hvor vi er tilbage, ja. Så er vi tilbage der, og så er der også noget Danmarks kamp, noget VM-kvalifikation, ikke? Lige det er den 26. Ja, det er heller ikke lang tid, vel? Nej. Men så vil vi jo bare runde af, men måske lidt kortere episode end sidst. Ja, en lidt kortere episode. Nu havde vi en længere episode sidst, og i dag har vi måske en lidt kortere episode. Vi har nogle lidt lange episoder en gang med dem, når der er behov for det, ikke? Når der er noget på hjertet. Jeg tænker også, at runde 32 bliver også en lidt længere episode for at runde mesterskabet hele af. Jo. Der skal snakkes om hele muligheden, ikke? Og se, hvem der ryger ned og alt det der. Det bliver spændende. Men jamen, tak fordi I har givet lyttet med, og fedt, at I stadig lytter med. Tak til alle dem, der... Tusind tak, fordi I lytter med, og husk, hvis I har mulighed for det, I må meget gerne dele podcasten med venner eller kære. Og det vil vi rigtig stor pris på. Rigtig stor pris på. Men tak fordi I lytter med. Og så ses vi bare igen i næste uge til næste episode. Lige præcis. Tak for nu, folkens. Tak for nu. Hej.